Gaffel. Jeg er markedets åndelige vejleder. Man har bedt mig komme og måle energier. Er der gode energier eller dårlige energier? Og i så fald rette op på det. Lad mig lige dog. Jeg skal med op. Ja, det er de dårlige energier herovre. Det bedste energier i midten. Der er lidt rådenskab herovre. Ja, derfor bliver vi nødt til at tage en lille afspænding, så I kan komme i balance med jer selv. En slags fantasirejse. Er I klar til det? Til det brug skal jeg bruge min yndige assistentøse. Prøv her. Så vi starter ganske blidt. Med at I alle sammen sætter jer godt til rette. Siger I godt? Så trækker I vejret dybt. Dybt. Ned i lungerne. Helt ned i maven. Kan I gøre det? Og se, når jeg så har trukket vejret rigeligt og er dybt afslappet, så tager vi på en lille rejse. Og når rejsen er færdig, vi hører denne lyd. Og vi vågner op, friske og raske. Roligt. Så nu starter vi med at trække vejret igen. Er I klar? Dybt ned i maven. Og træk vejret igen næsen og ud gennem munden. Forestil jer, at I går op ad en grusvej. Solen bager ned i jeres ansigt. Det er meget, meget varmt. Det er endnu mere varmt. Men det er dejligt varmt. I går op ad grusvejen, og I kan høre fuglene synger. I kan mærke grumset, der knaser under jeres tykke gummisåler under snabelskoene. I går stille og roligt op ad grusvejen. I hører fuglesangen. Pludselig hører I en anden lyd. Det er hønsene. Hønsene følger efter jer. Men I opdager hurtigt, at det ikke jer hønsene følger efter. De flygter fra hanen. For hanen, den er ond. Og nu er I bange. Hanen vil gokke på jer. Så I går lidt hurtigere. I ser på jeres ur. Klokken er 17:03. Og bilerne, de kører frem og tilbage. Frem og tilbage. I går lidt længere op ad grusvejen. Og hvad ser I der foran jer? Der ser I et dejligt telt. Det er et middelaldertelt. Det er smukt med røde og hvide striber. Biler
kører stadig frem og tilbage. Frem og tilbage. Trækker I stadig vejret. I ser på det smukke telt foran jer. Det er stadig rødt og hvidt, og det ligner næsten et stort bolsje. I går tættere på. Det er et lækkert telt. I går helt tæt på. For vi skal længere ind. Vi skal helt ind i middelalderen. Nu er I helt tæt på teltet. I slikker på det. Men det er ikke noget bolsje. Det er et ondt telt. Det smager af bomuld. Og nu er I bange. Pludselig kommer der en stor ridder ud af teltet. Han har et sværd i den ene hånd, og en kanon i den anden. Kanonen er fedtet. Han hugger hårdt i den ene arm. Det gør ondt. Så nu er I bange. I trækker jer ganske lidt tilbage. Men han rammer jer med kanonen på kinden. Kanonen er fedtet. Mærk kontaktfladen mellem kind og fedt. I trækker jer endnu mere tilbage og falder over et teltflyk og brækker det ene ben. Armen, der er hugget i. Kinden, der er fedtet. Og benet, der er brækket. I forsøger at gå længere ned ad bakken, men snubler i jeres snabelsko og triller ned ad bakken. I kan mærke, at I får stue i jeres ankel. Og bilerne, der kører frem. Frem og tilbage. I fortsætter ned ad bakken. Helt ned til tatovøren. Det er en ond tatovør. Og nu er I bange. Armen, der er hugget i. Kinden, der er fedtet. Benet, der er brækket. Tatovøren skriver noget i nakken af jer. Noget, der er grimt. Og så kommer hanen, der vil gokke på jer. Og nu er I vågne og friske og klar til resten af aftenen. Okay, man.